Hej, jeg hedder Hector Borslente. Jeg vil tage endnu en drage. Det er det andet. Kan I godt huske sidste gang, vi grønne? Ja, okay. Okay, nu vil jeg tage en tyfumerang. Ja, det er lidt svært ord, men lidt svært stadig. Okay. Først tegner man for eksempel, tænk lidt på Candice for at finde sig på en lang hals. Sådan der. Så er der også lige sådan nogle her. Og så tegner man sådan nogle her. Og så gør man sådan her, og sådan her. Og så tegner man sådan her, og sådan. Og så er det, man tegner sådan en her. Så har man lavet altså selve halsen og hovedet. Og så er det til vingerne og den meget babykrop. Vingerne skal være kæmpe store, næsten større end kroppen. Se, så man tegner vingerne. De er kæmpe store. Så kroppen, det skal faktisk ikke være så stor, men det skal benene til gengæld. Og så skal man tage en pigge ned ad ryggen. Og jeg kommer lige til at lave en lille fejl, så man skal nok lave en lidt længere fod, eller hale. Vi ses næste gang, jeg laver nogle flere. Ses. Hej. Hector Borslente. Se det bare.